Hej, jeg hedder Henrik Prip. Jeg skal anbefale nogle forestillinger. Escape, en nattevandring med en vildfaren sjæl. Man mødes ved solnedgang klokken 9:45 om aftenen ved Flintholm station af alle steder. Og så går man ud i natten, og det varer 390 minutter, det er 6,5 timer, hele natten. Og man er i Jylland og i Sydney og i Heathrow. Altså, hvad sker der? Det lyder jo som om, at det er noget, man skal prøve. En anden ting, det er Felt, som er en teatergruppe under ledelse af Sara Kenter. Og Felt laver improteater. Ikke nogle små scener, ikke teatersport, men lange, lange impro, som lyder ret vildt og meget svært og ekstremt krævende. Det tror jeg gerne, I vil se. Og så, hvis man har lyst til at have børn med, så tag ud og se Cykelmyggen møder Tom og Lise på Østre Gasværk. Det er et vildt show med en hovedrolleindehaver, der er verdensmester i at cykle. Han kan få en cykel til alt. Det var det. God festival.